Kom herhen. Jeg tror det regner stadigvæk. Det er så sygt ud. Jeg er ved at træde i det. Prøv at se. Det her, hvad der er tilbage. Efter halvkilos flash powder form. Prøv at se en fed forgård. Ja. Ej, jeg blev lige bange for at lægge det væk. Den der væk. Nej! Fuck. Prøv at se, når jeg går. Du er sindssygt din sag. Jeg har aldrig rettet op på det. Fuck, jeg får skide bange. Det kan de sgu da ikke mærke. Jeg kan bare smide noget jord henover. Jeg var fjernet græsset og lavet hul i jorden. Det var fedt. Jeg optager stadig. Jeg kan optage 2 minutter. Boom! Så er det lyset, mand. Ja, så du røgskyen. Hørte du? Kan du huske, at vi sprang den anden der? Ja. Der sagde det sådan meget højt og sådan meget tørt eller sådan meget lyst. Krak lyd, ikke? Det her,